man er jo pædagog, så derfor skal man jo selvfølgelig have tegnet. Og når man ejer hus, så ved man jo også, at nogle ting, når man lige haster sig ud i et projekt, så skal man lige vide, hvad fanden der lige skal ske. Så derfor, altså her, har jeg lavet en plantegning for, hvordan det skal se ud, med shelterlignende klassisk konstruktion. Træ. Så tænker man, hvad fanden skal vi til at have træer? Det skal bygges af træ. Hvad fanden skal vi bygge det af træ? Det har man jo set så mange gange før. Men pædagogen trækker lige sit æst. Så skal jeg bare se løje her. Kommer vi selvfølgelig ned på gulvet og sidder. Tager min søns tegnebræt. Nej, det er fint. Ej, ja. Det var hjem. Plantegningen heroppe fra. Så jeg bare tænkte, de kan sgu vide god mening, at jeg laver det her. Det er lægterne, der skal ligge på siden. Vores træer, vi finder, som bare passer helt perfekt til at kunne lave vores konstruktion. Det kommer til at være de bærende elementer af emner, eller hvad man vil kalde det, ind i vores shelter. Så der får vi nogle lægter på. 2,4 meter, det er bare en antagelse. Det er ikke os, der bestemmer det. Det kommer an på, hvad træerne gerne vil give os af muligheder, og så tager vi den ind lidt derfra. Vi vil gerne have et redskabsskur. Jeg tænker at få bygget noget køkkenværk, men vi starter med redskabsskuret. Vores kære skur. Sådan er det at være mand. Jeg elsker skur, jeg ved ikke hvorfor. Læhegn, som vi har tegnet med ind. Det vil vi også rigtig gerne have, fordi det tag, vi får lavet, og skal vi have en skorsten, men den skorsten kommer egentlig til at gå, måske lidt, det er lidt fortegnet, men sådan lidt ud her. Fordi når vi får lavet læhegnet, det var det, jeg vil tilbage til, der vil vi gerne have et luftspænd, så vi kan styre, hvor meget luft der kommer ind til den ovn, vi skal have bygget inde i vores hjem. Og der har vi brug for noget læhegn, så det ikke bare stormer ind. Fordi det vil storme, og det vil blive rigtig slemt vejr, og det vil blive rigtig voldsomt vejr. Så de dage, hvor vi har brug for allermest at kunne have længst tid varme, har vi jo brug for at kunne styre det. Den smule kontrol, vi kommer til at have i naturen. Så deraf vil vi gerne have vores læhegn, for at vi kan få styret den vind, der skal være i forhold til luftspillet. Så kan man jo så tænke, om luftspillet egentlig ikke er nok i sig selv. Jo, det kunne man egentlig godt tænke. Men det er jo fedt med læhegn. Det er jo, vi skal jo bygge en masse, og så giver det også noget ro til jeg ved ikke hvad, men det ser fedt ud. Så det er den smarte tanke omkring luftspil og læhegn, og at vi får sat det op. Så har vi lidt videre her i vores tegning her. Jeg kan godt forstå, at børn har det svært ved at lege med det her. Ja. Sådan der. Men nu skal vi se her. Det er set op fra. Seng. Og her kommer vores magiske ovn. Der kan man måske lidt bedre se det her med vores rygekabine, hvor at røgen gerne skulle gå ind i. Så når vi ligger og har det luttervarmt, tænder op i ovnen, så konserverer vi vores fisk, mens vi faktisk egentlig bare ligger og sover. Så den del med at skulle få konserveret fisk og passe på vores mad, det bliver simpelthen klaret helt naturligt. Og det her med at få lavet en rygekabine, det afhænger lidt af, hvad vi kan finde af grene og pinde, eller om vi faktisk reelt skal bygge en kasse, hvor i at røgen den røg ud, og vi tager den derfra. Og det er sådan lidt svært at få lavet den tegning, fordi vi har brug for at se, hvor højt vi kommer til at ligge, eller hvordan jorden er i forhold til træerne, fordi det bliver lidt udfordrende, når vi skal have lavet den her, og skulle have den op i niveau med skorstenen, hvis det er den ende, som ligger lavest eller højst. Det skal vi have fundet ud af i forhold til det hele. Så det er sådan lige en ting, vi finder ud af, mens vi bygger. Så taget, der skulle vi også gerne have noget bark, og det bark bruger vi af birketræ, fordi det er jo olieholdigt, så det er jo fint, at det tåler lidt vand i hvert fald. Ikke det perfekteste, hvis det var et ord, men det er sådan en måde, man kan gøre det på. Men selve taget skal også laves af præsending. Kært var der mange. Men og så får vi klaret noget isolation med noget mos og noget jord. Og højst sandsynligt får vi også brugt, der står så mus, kan jeg så se, men noget mos ind til ovnen, fordi det er jo ikke sikret, at vi har noget lagret jord, som vi måske kunne drømme os om til. Fordi sådan en ovn, det bliver bare bygget rigtig godt med ler og sådan en sten, det holder bare rigtig godt sammen. Men hvis vi ikke har det, må vi sætte nogle fiber ind i det, og der er mos
almandseje, særligt i det nordlige. Så det er skitsen. Har vi en skitse til? Bare skuret. Sådan er det, når man er pædagog og gerne vil tegne, og bare dygtig til at tegne. Så tegner man. Jeg tror ikke, vi får en le. Vi får en stor fisk i hvert fald, eller et par stykker. Så det er tanken, så vi egentlig har styr på den også. Med alle vores redskaber og vores udstyr. Det er sommer, og det er sol, og det er Nå, nu skal jeg høre. Vi skal have lavet sådan en miniskitse til, hvordan vi skal have lavet det her konstruktion. I har set skitsen, vi har gennemgået tegningerne, så vil jeg lige lave en miniatyrudgave af det, og så tænker man, wow, det bliver fedt. Det gør det bare. Nå, nu vender lige kameraet her. Jeg har snydt lidt. Og her, der ser vi jo de her 2 træer, som jeg har snakket om, det, som kunne være perfekt at have. Altså, og det er jo næsten også træer. Det er ret høje faktisk. Nå, men det er jo så dem, som det ligesom kan skabe i stedet for at vi skal fælde et træ og så sætte det i. Det virker lidt dumt. Og det er jo det med bushcraft, det er, at vi bruger skovens egne ressourcer, i stedet for at vi skal nakke for meget mere end nødvendigt. Det er også en snak i sig selv. Men den skal vi ikke ind på, vi skal hygge os. Nu skal I bare se. Det, som I tænker, I kan se her, det er det her luftspil, jeg har snakket om. Og det der med, at vi får lavet sådan en lufttunnel ind her, og så tænker jeg, hvorfor går zigzaggeren sådan lidt? Det kommer jeg ind på lige om lidt. Humlen er, nu skal I bare se her. Det er fordi, når vi får, snydt lidt, det er jo lidt tv-køkkenagtigt, så jeg taget et par pinde her. Men det bliver jo sådan den her væg, vi skal have bygget. Kan I se? Kæft, det er smart allerede nu. Så for, det presser sammen, sådan der. Så er det det her med, at vi får sat det op, og så får vi jo den her konstruktion, hvor i at det er de her, der holder. Træerne, der holder. Det her med, at vi får bygget op, og så får vi også sat lidt den anden vej. Og det bliver fint, og det hele holder sig, og vi kommer til at holde varmen. Det, der ligger i det er jo, når vi så får lavet det her luftspil, som vi tænker, vi kan få det fisket frem her. Det er jo sådan lidt fortegnet, eller sådan lidt overdrevet bygget. Eller ikke overdrevet, hvad fanden snakker jeg om. Ja. Humlen er, det her luftspil, det ligger jo så her. Så kan vi jo styre det ved at tage det lidt op og ned her, i forhold til hvor meget luft der kommer ind. Fordi det vi så kommer til at bygge herover, de bliver jo så vores varmeovn. Det giver jo ikke mening, at vi har et luftspjæld derinde bag her, hvis vi så ikke kan komme til det. Så derfor kommer den til at være herover. Og så tager vi lige noget hjemmelavet. Det er ikke lort. Det er bare... Det er ham der, jeg er simpelthen så glad for. Men så får vi ligesom bygget. Og det er jo sådan også lige for at give en idé, at faktisk bare noget vand og noget muldjord og så lidt mos i, det holder sgu skide godt. Det er vores ovn. Den holder varmen, så når vi lige får tændt op i, så kommer vi til at få et træk, der trækker ind her, fordi vi skal jo fodre den ild, der er her, med ilt. Og der er masser af pinde og alt det her. Og så kommer det op her bagi, og man tænker, hvorfor gør det det? Det er fordi, vi har jo ikke bygget den tæt her. Så den kommer op her, så laver vi et lille hul igennem her. Og ind i det, som vi kommer til at kalde vores rygekabine, som bliver vores rygeovn. Det bliver sådan lidt måden, vi har tænkt at gøre det på. Så det er sådan lige for at skitsere, for at man får en idé om, hvordan det kommer til at få sit udtryk. Det bliver ikke skide nemt, fordi det bliver nok hårdt, når vi står derude. Men først bare, allerede se nu. Der er sgu ikke mange klatter jord til de der store sten. Og hvor store er de der sten? Jeg tænker, man prøver her, vi skal lige have et målestoksforhold, der hedder dinosaurer. Det er slet ikke slemt. Se. Den kommer helt ind. Der er også kommet masser af ild ind. Og så ild, røg ud, ind i vores rygekabine, konserverer fisk. Vi får bygget op, får lavet sådan en hældning, så vandet kan ryge fra. Og så tænker vi, det gør vi med en øks. Bum, sådan der. Så når vi hælder vand i, når det regner, kæft, jeg leger. Men når det så regner, og vandet vælter ned, og det er helt forfærdeligt,
så kommer jeg jo til at kunne have noget dræn eller nogle små kanaler, vi har gravet, som afleder vandet. Pisse smart. Ja. Og det der, det var bare noget muljord her. Som man kan se, det holder sgu. Det er ikke fordi det... Det der med, at man tænker, kan vi det, kan vi ikke det? Og det er slet ikke lerholdigt det her. Det her, det er helt almindelig skovmuld, eller hvad man vil kalde det. Bum. Prøv at se. Det er super byggestærkt. Det faldt fuldstændig til jorden der. Men det er fordi, jeg har jo heller ikke noget, der bygger ind under, som jeg gerne vil bygge, når det er. Skide fedt!